Men noget af det, nogle af de to-tre ting, som vi har udkrystalliseret af oplæggene og debatten her til formiddag, det er dels noget om alder. Altså, skal alder være en faktor, når man beslutter, om behandlingen skal fortsætte eller ej? Der var sådan lidt muren i krogen, kunne vi fornemme. Nogle mente, at det var en god idé, andre mente, at det ikke er en god idé, og som det er i dag, så må alder jo ikke være en del af beslutningen. Så havde vi tænkt på, at det her, når patienter, eller ikke patienter, men borgere, de flytter ind på et plejehjem, skal en samtale med eventuelt den praktiserende læge, skal den være obligatorisk, så man der helt systematisk får afgjort, om man vil have livsforlængende behandling med hjertestop. Og så kunne vi jo selvfølgelig også tage udgangspunkt i det her POLST-dokument, altså den her amerikanske model for afklaring af patientens ønsker. Er det noget, vi skal have indført i Danmark? Det her med alder. I må sådan set gerne svare alle sammen. I behøves ikke. 5, det er sådan lige det maksimale af en paneldebat. Så kan det godt tage lang tid, før man når igennem alle sammen. Men Bruno, alder. Skal det være en faktor, når man beslutter, om man skal have livsforlængende behandling? Jamen, jeg vil sige, at alder kan ikke undgå at være en del af en beslutning. Så jeg synes, det er sådan lidt, det er lidt at forholde sig sandheden, hvis man siger, at alder må ikke være en del af det. Det er jo lidt det, man kommer ud og siger. Det bliver jo lidt ligesom en præst, der er ude og siger, sådan det der alt eller intet etik. Altså, sådan er det jo ikke. Det kan jo ikke undgås. Men jeg kan jo omvendt sige, så må det netop ikke være sådan noget alt eller intet. Det kan ikke være sådan, hvis man er 80 eller derover, så gør man ikke sådan. Og hvis man er 70 eller derunder, så gør man sådan. Det duer ikke, fordi vi er bare vidt forskellige. Jeg har jo, som jeg nævnte, den 87-årige dame, indtil hun kom op til den der dag og sagde, at hun var lidt usikker til ben, så i øvrigt ville til med det her, der var hun jo mindst lige så godt kørende, som nogle af andre patienter har, der 72. Jeg har en patient lige nu, der har valgt at rejse til Tyskland for at blive prostatektomeret, fordi han har en prostatacancer, fordi i Danmark har man sagt, det er han nok for gammel til. Så og hvor jeg siger, jeg vurderer, når jeg sidder sammen med ham, og det kendskab, jeg har til ham gennem de sidste 10 år, at det er det en helt fornuftig beslutning, han vælger at tage. Jeg har valgt at gå ind og tage diskussionen med ham, for ikke at aflægge ham i det, som der blev sagt, autonom ensomhed, som han var egentlig på vej ud i, for det er der ikke nogen, der vil hjælpe ham med. Jeg kan aldrig vide, om det er en rigtig eller en forkert beslutning, men jeg vil bare sige, at han er vældig godt kørende til at være 80 år. Og jeg kan finde nogle 65-årige mænd, som er halvt så godt kørende, både fysisk og psykisk. Så jeg tænker, det kan ikke undgå at gå med i det, fordi man også, så har jeg nogle af de, som har nogle andre ældre patienter, siger, som bare både har den der alder, det vil sige slitage på kroppen og helbredet, og så nogle sygdomme, der kommer oveni. Og der kommer det selvfølgelig til at spille med. Man skal bare ikke sige, det er der, det skiller. Det kan man ikke. Så det er en del af beslutningen? Ja, det tænker jeg. Men det må bare ikke være sådan noget alt eller intet. Hans Henrik? Jamen, jeg kan godt savne nogle gange, at mine kolleger er bedre til at optage. Er der tæt på mikrofonen? Jeg gerne være. Den lyser i hvert fald. Jamen, så prøv lige sådan der. Bedre nu. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, at nogle gange mine kolleger i sundhedsvæsenet er bedre. Sådan der. Så skal vi dreje den lidt. Så håber jeg, den er der. Kan I høre, hvad Hans Henrik siger? Jeg kunne godt tænke mig, at mine kolleger var en lille smule bedre til at optage en anamnese. Ja, så prøver vi den der i stedet for. Og få spurgt lidt mere ind til funktionsniveau. Jeg oplever rigtig tit, at der i vores journaler står, at patienten er i eget hjem og får hjemmehjælp en gang om dagen. Og hvis vi så har den pågældende liggende stykke tid i vores regi, for eksempel intensivafdelingen, hvis vi så når til en situation, hvor jeg er nødt til at snakke med familien om, jeg tror ikke rigtigt, det her går, så oplever jeg tit, de siger, det er også gået rigtig meget ned ad bakke med mor det sidste halve år. Og så giver tingene lige pludselig mening, at vi faktisk ikke kan komme igennem med en behandling. Så vi skal blive meget bedre til ikke at kigge i alder, det er også det Bruno siger, men at vi skal til at kigge i funktionsniveau og spørge ind til, hvad er egentlig den reelle funktionsniveau på patienten? Fordi det har rigtig meget at gøre med, om det giver mening at lave en behandling eller ej. Det er jo ikke et spørgsmål, vi ikke gerne vil, men så er det et spørgsmål om, at kroppen er slidt, organerne er slidt, der sker et eller andet, som gør, at vi er på vej mod døden. Ja, Jakob, ordet til dig. I er selvfølgelig super velkommen til at byde ind og række lapperne i vejret. Jakob,
Kom det først, så har vi en dernede ved os i lokalen. Kan I høre? Er der lyd? Og du spørger, om alderen er en faktor. Skal være en faktor, eller er en faktor? Du arbejder jo ikke med skal, jeg arbejder med bør, men lad nu det ligge. Altså, alderen er en faktor og er ikke en faktor. Så klart kan jeg sige det. Når jeg beskæftiger mig med etik, så er det ikke logik. Logik, det er det, der giver sig selv. Etik, det er det, der byder sig selv. Så etik er ikke noget, man kan regne ud. Og her bliver der lagt op til, at der er en kalkyle, hvor man kan sætte, jeg siger ikke, at det er det, du lægger op til, men sådan kan det let ende, at det alderen bliver sat ind i en kalkyle, hvor man så kan regne det ud. Og etik er ikke noget, man kan regne ud. Etik handler om vores optik, hvad det er, vi ser, og hvad det er, vi er opmærksom på. Og det er vores optik, vi skal have skærpet. Ja, altså bare lige en lille kommentar. Altså, det er jo altså alder er jo ikke sådan medicinske kriterium. Kan ikke være det på den måde. Det har I jo sagt, og det er jo helt enig. Men man kan jo spørge hos det enkelte menneske, om ikke alder burde være et spørgsmål, man stillede sig selv. Hvor meget liv skal jeg abonnere på? Altså, en gang imellem, så tænker jeg, jeg tror, det er Anne Warwick, der har skrevet om, findes der a duty to die? Altså et eller andet. Hvornår skal man stille sig selv spørgsmålet? Skal jeg ikke melde fra her? Skal jeg ikke sige, nu har jeg fået tid nok? Fordi jeg mener, vi kan jo fortsætte i det uendelige, og nogen, når de dør, så vil de endda fryses ned, for så kan de blive genoplivet. Ikke? Altså, et eller andet sted. Jeg synes også, at vi skal også. Jeg synes, vi skulle opfordre. Er det ikke Gorm Greisen, der nu er formand, som siger, et hvert menneske, der bliver 65, skal op til sin praktiserende læge, og så skal have en snak om. Jeg tror ikke, han sagde den forestående død, men det er jo altså. Hvad er dine tanker om livet og døden? Men de her, faktisk, det er jo personale, som sidder i de her situationer. Ja. Hvad skal de gøre, hvis nu ikke den 65-årige har været hos sin egen praktiserende læge og snakket om de her og erkendt de her ting? Jamen, så er alder jo ikke et kriterium altså for behandling. Og skal aldrig være det? Jeg tænker jo, jeg møder nogle gange cystisk fibrose-patienter eller andre patienter, der voldsomt slitter måske i virkeligheden er som 50-årige, så er de jo kropsligt langt ældre end de velbevarede 90-årige, som også er på den samme intensive afdeling, ikke? Altså, så alder er ikke et kriterium. Det må være det aktuelle menneskes aktuelle situation og krop, der afgør, hvad det er. Ja. Ja, Brisa Eggert, Hospice Vendsyssel. Jeg blev lidt provokeret af det, Henrik Bylov sagde. Er livskvalitet afhængig af funktionsniveau? Kan man ikke godt være paretisk fra halsen og ned og sidde i kørestol og have livskvalitet? Og hvem skal vurdere det? Jeg sagde ikke, at funktion. Jeg sagde ikke, at funktionen som sådan er afgørende for livskvalitet. Det sagde jeg ingenting om. Jeg sagde bare, at det giver nogle gange god mening for mig, at vi ikke kan gennemføre en behandling, fordi patienten er slidt på forskellige områder. Der er en væsentlig forskel. Ja, også en hernede bagved. Så har vi en her i midten. Altså alder er jo en faktor i rigtig mange situationer. Der er jo masser af undersøgelser, der ligger på de enkelte behandlingsformer, også i intensiv regi, som viser, at der er nogle patienter, som det går rigtig skidt med, eksempelvis hvis man begynder at tage kranieknogle af, hvis man har en stor hævelse efter en blodprop i hjernen der. Hvis man ved, at det går dem dårligt, når man har delt dem op aldersmæssigt, og de er over 65 for eksempel. Ikke? Og så ved vi alle sammen godt, at der er forskel på 65-årige. Men der er altså behandlingsformer, som vi ved på forhånd, det går dårligt med, når man er kommet over en eller anden aldersgrænse. Så det er en faktor. Ja, det er godt med hænderne. Det ender jo med at blive en stor paneldebat.
Lisa, havde du en dernede? Ja. Okay. Jeg hedder Dorte Stavn, jeg er anestesilæge på Hamlet. Jeg synes, der er en ting, vi som sundhedspersonal i hvert fald skal bruge alderen til. Og det er, at vi skal bruge den til at påtage os det ansvar, vi har for at tale med patienterne om det her. Jeg synes, der er lidt en tilbøjelighed til, at vi nogle gange undervurderer de her patienter, for der er faktisk rigtig mange af de her gamle mennesker, når man spørger dem, selvom de bare kommer for at få lavet en brækket arm eller et eller andet ukompliceret. Hvad nu, hvis det utænkelige sker, du får hjertestop, og så glor de på en, som om man er komplet idiot? Nej, selvfølgelig skal jeg da ikke det. Altså, vi skal blive bedre til i hvert fald at bruge alderen til, det er sgu nu, vi skal snakke med hende, selvom hun ikke ser døende ud lige nu. Ja, og en herinde fra midten. Jeg hedder Lisbeth, der arbejder på Thorisk Kirurgisk Intensiv i Aalborg. Jeg er vant til at hjælpe lægerne hver eneste dag, jeg er på arbejde. Så det tænker jeg, det vil gøre nu igen. I har dem jo simpelthen, alle der har kørekort, de praktiserende læger, er det 70 år, så skal man op og have en snak med lægen hver anden år. Når man bliver 80, så er det hvert år for at få det kørekort fornyet. Tag snakken. Altså, de ved det godt selv. Giv dem mere end 5-10 minutter, fordi min far er lige blevet 81, absolut velfungerende. Han siger ikke noget på 10 minutter, for han siger, at de praktiserende læger, de vil bare have penge hver gang jeg er der. Så han tager ikke lige snakken der, men giv dem måske 20 minutter, og så have det som mål, at man skal have snakken, så tror jeg godt, I kan tage noget af det. Konkret forslag, Bruno? Jamen, jeg var jo inde at sige, at jeg synes jo egentlig, det hører hjemme hos os. Så er spørgsmålet, hvornår man propper det ind. Jeg vil nok ikke mene, det hører hjemme nødvendigvis sammen med kørekortundersøgelsen. Det mener jeg faktisk ikke, men det er jo spørgsmålet, hvornår. Og ligesom jeg plejer at sige, når der er nogen fra sygehuset, der siger, hver gang jeg sender henvis, så skal jeg gerne beskrive kramfaktorer for enhver patient, lige meget hvad han kommer for, så synes jeg heller ikke, at hver gang der kommer en op i en, så skal jeg heller ikke til at begynde at spørge om det her, diskutere det. Det skal passe sammen. Det skal egentlig, og det er derfor, jeg siger, for et grundlag for at gøre det herude, det er også, at man har en større, kan man sige, debat om det i vores samfund, og sige, at man tager stilling til den slags ting. Og jeg synes, sådan noget som polster og sådan nogle ting kunne være med til at skabe sådan en debat, så man egentlig siger, at det er noget, der er naturligt. Og jeg synes egentlig, det er det, der skal handle om. Jeg skal som læge vide, det handler om, når patienten kommer op til mig, og jeg synes også, at patienten skal vide, at det er det, jeg går ind i. Så han tror, han kommer op til mig og snakker om kørekort, og så jeg lægger ham lige stille tilbage, og hvad har du i øvrigt tænkt dig? Ikke? Er der andre, lad os slet kørekort snakken, er der andre faste snakke, du har med dine plus 80-årige patienter, hvor det her det kunne være helt naturligt indlæg? Jeg tænker jo, den gruppe der, hvor det er mest, den mest udsatte gruppe, eller, som vi også sagde, det er dem, der dagligt omgås hjemmeplejen, og hvis vi taler om genoplivning, ikke? Hvis vi det, vi taler om. Så der tænker jeg jo, der er det jo dem, der er på plejehjemmet, og dem, der er meget plejekrævende. Jeg vil sige, der har vi nogle muligheder, og der er det måske der, man skal sætte det. Men jeg tror, ligesom Sundhedsstyrelsen skriver, det må ikke være rutinemæssigt, så vil jeg heller ikke kunne lide, at den dag, man træder ind på døren eller ugen efter, så kommer den praktiserende læge, og så taler vi lidt om hvad vi vil med det her. For det synes jeg bliver for mekanisk for mig som både praktiserende læge, jeg tror også, det er for mekanisk for borgerne. Jeg tror, det skal være noget til at sige, at det er noget, der kommer ind i de samtaler, vi har, hvor man ved, man taler om, hvordan er det. Er det så ikke for fluffy i kanterne, Bruno? Nej, det tror jeg ikke, og jeg holder meget af, at mit liv som praktiserende læge, det er lidt fluffy i kanterne, og det ikke er, ret skemalagt, fordi det skemalagte, det tror jeg ikke, det fungerer i den her, så bliver det sådan noget med, vi skal lige have det her krydset af. Det ved jeg godt, jeg har nogle, så skal jeg spørge ikke sige, nogle personaler, og jeg kan godt forstå dem, som har det behov, men jeg kan bare ikke lide det, sådan noget, der skal krydses af. Jeg tænker, det er noget, vi er nødt til at sætte på dagsordenen og sige, at det er noget, vi siger, jamen det er noget, der egentlig er en god, fornuftig idé, men det skal der ikke være noget, når min gamle mor flytter plejehjem, så den første dag, så spørger personalet, har du først talt med din læge om genoplivning? Nej, det er noget, man lige finder ud af, hvor er den her gamle dame henne i sit liv, og hvad tænker hun om sin sygdom, så er det det, man taler om, og så kan det komme ind i den sammenhæng. Sådan vil jeg helst se. Og så sniger man det ind, eller hvad? Nej, så tager jeg det helt, tør jeg godt tage det åbent op, og det gør jeg helt gerne med mine gamle patienter. Dorte? Ja, altså nu tænker jeg så ikke sådan lige i forhold måske til intensivafdelingssituationen, men jeg er egentlig meget enig med Bruno i, at nogle gange skal der også være en anledning til at tage de her snakke. Og det er klart, at den anledning kunne være der hos nogle ældre borgere, og vi ser nogle gange, at de bliver sendt ind i for eksempel kræftpakkerne. Og når man først kommer ind i den møllemaskine, så kører den, og den kører rigtig hurtigt, og der sker rigtig mange ting. Og faktisk er det nogle gange, man sidder, og når man har fået lov at følge med de her patienter, og tænker,
men det her menneske kan jo ikke engang tåle den behandling, vi ville kunne give, hvis denne her diagnose bliver stillet. Og der synes jeg, det er barsk, at det er den tilfældige læge, man har mødt på sygehuset for første gang, der skal tage den situation, inden man skyder hele maskinparken af og begynder at stikke og prikke. Der ville det have, synes jeg, været klædt, at det var den læge, man kendte og havde tillid til derhjemme, der havde taget den snak, inden man sendte et menneske, der ikke kunne klare en behandling igennem diagnostisk pakke. Det skulle have været en del af kræftpakkerne? Nej, det skulle have været del af den foregående samtale, man har med sin egen læge, for det er jo egen læge, der sender en, henviser en ind i kræftpakken. Ja. Så der er noget, hvor vi nogle gange sidder med nogle mennesker og bruger faktisk noget af det, jeg så skal tale om lidt senere, en del ressourcer på at udrede nogle mennesker, som rent faktisk ikke vil kunne tåle den behandling, man måtte skulle have, hvis man har den pågældende syg. Så her er en stor patientgruppe, hvor der var faktisk en konkret anledning til, at man kunne lægge den snak ind. Ja, Jakob? Enig. Ja. Jeg talte med en patient her for ganske nylig, som lever med ALS. Og jeg taler, så det vil sige, at han kunne ikke tale, men kommunikationen kunne foregå via computer. Han kunne heller ikke trække vejret selv. Det var respirator, der hjalp ham. Og jeg spurgte til livet. Og så sagde han til mig, jamen det var udmærket, sagde han så. Jeg blev lidt overrasket, men det var nu hans ord for det. Og så sagde han, lidt interessant, som en afsluttende replik, jeg er ikke så vild med alternativet. Og det fik mig til at tænke på, at vi jo i sundhedsvæsenet, i hvert fald blandt læger, benytter udtrykket udsigtsløs behandling. Og måske bruger vi også udtrykket for lidt, men udtrykket handler jo om udsigt. Og nogle gange glemmer vi måske at spørge til udsigten for den, det hele handler om. Altså, hvad ser du? Hvad har værdi for dig? Jeg tror, den værste etiske forseelse, vi kan gøre os her, det er at forse sig på patienten. Det vil sige ikke at se patienten, men altid allerede på forhånd og tro at vide, hvad der er godt for patienten. Og tale om udsigtsløs behandling, som var det en kalkyle, hvor alderen var en del. Så derfor tror jeg, altså vi kan jo alle sammen være enige om, at samtalen er vigtig. Men det må bare ikke blive sådan en hverken programmeret samtale, og ej heller en samtale, som er en del af alle de opgaver, jeg så i øvrigt også har. Jeg skal også lige tale med patienten. Måske var det hele grundlaget. Måske var det netop det såkaldte, ofte omtalte udgangspunkt for enhver handling. Ja. Der er en kommentar og spørgsmål hernede. I sætter også herop. Ja, kom du bare. Nå, ja. Ja, Kate fra Torx Intensive Aalborg. På min afdeling, der har vi 90-årige mennesker, der kommer ind og får lavet en ny stentklap, der koster 250.000. Og så på den anden side, så har vi en 25-årig med hjertestop, hvor der ikke er råd til at få fysioterapeut i weekenden. Så nogle gange så tænker, altså snakker vi om den der altså prioriteringen i sundhedsvæsenet og det pres, vi har nu, om man på en eller anden måde ikke har brug for, at der ligesom bliver en grænse. Altså, kan vi alt det, vi skal? Og hvornår er nok? Altså. Ja, så er vi over i en prioriteringsdiskussion, altså om man kan sætte pris på liv, om et liv er for dyrt, en behandling er for dyr. Mens Christian får mikrofonen på, ja, så kan jeg svare helt kort, så jeg siger, jeg mener i hvert fald ikke, at vi altid bør det, vi kan. Og det var den tidligere, hvad er det nu, han hedder? Han er lige død. Den tidligere formand, og jeg har nævnt ham, ikke? Tidemand. Han sagde jo, vi kan mere, end vi har råd til, og vi får aldrig råd til alt det, vi kan. Det betyder, at der skal prioriteres, ikke? I gør det jo derude, og der skal. Ja, det vi mangler, det er jo, det synes jeg, er den folkelige debat om, altså hvornår er nok? Altså, jeg mener faktisk ikke, at vi har en folkelig debat, fordi vi lever også i en tid, hvor, hvad skal vi sige, det at acceptere et vilkår er imod tidens sprog. Altså, vi lever i en tid, hvor man kalder det for ofre til 100, ikke? Hvor hvis der sker noget, så skal det være nogens skyld. Ikke? Altså, og hvis der sker noget i mit liv, så må der være nogen, der har overset noget, og den ligger lige i hovedet på sundhedspersonalet, ikke? Som er fra, at man er den, der sejrer yes-agtigt i sin egen tilværelse, og kan vælge frit på alle hylder,
Så lige pludselig så vender vi rundt, og så begynder vi at lede efter den skyldige. Ikke? Og det er jo der, det bliver slemt ind i sundhedsvæsenet. Ikke? Det er, at det er jeres skyld, hvis jeg ikke kan leve. Ikke? Altså, og vil du virkelig tage det på dig? Ikke? Altså, den ligger jo sådan snigende hele tiden. Ikke? Og der tænker jeg, det er jo, man kan ikke gøre op med tidens epokens sprog og epokens måde at forstå på, men vi kan starte en folkelig diskussion, og det er jo det, vi tager i dag. Det er, at du rejser dig op og siger, er der dog ikke grænser? Ikke? Altså, så er der jo nogen, der må spørge, er der grænser? Ikke? Altså, så er der nogen, der må starte den diskussion. Og etik er vel at fortsætte den folkelige diskussion og aldrig lade den standse. Ikke? Fordi etik var noget for 50 år siden. Betingelserne er noget andet. Økonomien er noget andet i dag. Mulighederne er nogle andre. Ikke? Altså etik, diskussionen om, hvad der er værdigt, standser aldrig. Og det er meget irriterende, kan man sige. Ikke? Samtidig, men vi bliver hele tiden nødt til at sætte sprog på og ord på. Ikke? Hvad er det, der får dig til at sige, skulle det dog ikke være nok nu? Ikke? Altså, og hvad er det, der får patienten til at sige, jamen, jeg vil godt lige tage et år mere, ikke? Altså, hvis jeg kan, eller selvom det skulle koste en kvart million. Ikke? Altså, det er jo den diskussion, og det er der, vi må ikke gøre det her til noget, der har resultater. Vi kan skabe rammer for den samtale. Ikke? Og det var det også Bruno sagde. Jeg vil nødig ind i en kasse, hvor der endnu skal sættes endnu et hak. Ikke? Jeg vil hellere tage samtalen med den patient. Og det er det, jeg tror, der er vigtigt, at vi kan skabe samtale, rammer for de samtaler, og mod til at gå ind i det. Brug jeres ansvar. Det er også jeres, vores ansvar at tage den samtale. Yes, der var et kommentarspørgsmål hernede fra. Susanne Horskær, Intensiv Sygehus Lillebælt. Jeg bliver rigtig glad for at høre Jakob Birkler sige det, han gjorde før. Jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Og hvad var det, han sagde? Historien om ALS-patienten, og det jeg oplever i min hverdag samtidig, det er jo tit, at vi for at få krydset de her skemaer af, kommer til at tale til patienten og ikke med patienten. Og det at tale med patienten, det indebærer, at man lytter aktivt og spørger igen og holder mund en gang imellem i sin iver efter at informere, og så prøver at lytte og spørge mere ind til. Det var bare det, jeg ville sige. Ja, vi fortsætter med den herre, der sidder der med prætterne. Nu skal jeg lade være med at rejse mig. Jeg har ikke så forfærdeligt været mere at sige. Jeg synes, alle er jo naturligt, at det er en klar del af den beslutning, og vi bruger jo i vores hverdag ofte udtrykket forventet restlevetid, og det indgår jo alle blandt andet med andre sygdomme osv. osv. Men altså spørgsmålet er jo altså også, hvis man tager det hele med, er det så nok? Altså, er det nok, at man bare, ja, som det blev sagt, længst muligt i egen seng, ikke? Ja. Ja, en kommentar her. Det var egentlig nok mest til Bruno. Jeg er sikker på, at Bruno er en rigtig god læge, men jeg tænker sådan på, hvis vi skal vente på det rigtige tidspunkt for en god samtale med patienten, så kan vi nogle gange komme til at vente for længe, så vi aldrig får taget den der samtale. Jeg arbejder i Respirationscenter Syd, og vi har netop også ALS-patienter, som jo er vigtige at få talt med. Og jeg bruger tit vendingen, når jeg inviterer dem til en samtale, at spøgelser trives bedst i mørke. Hvis man tænder lyset, så kan det være, at de spøgelser viser sig ikke at være så farlige. Og det kan være en indgangsreplik til at snakke med dem om de ting. Fordi jeg ved jo, at de her tanker får de alligevel, når de er alene om aftenen i mørke, når de ligger. Så mit opfordring er, ligesom håndværkerne, de kører rundt med sådan en streamer, hvor der står om i bagruden, har du slået din lærling i dag? Det synes jeg er fremragende. Altså der kunne vi ligesom også have et eller andet med, om vi har talt med vores patienter, rigtig talt med dem, ikke? For at opfordre os selv til det råd, være givet videre. Og så vil jeg lige sådan en enkelt bemærkning, efter som jeg selv er blevet ældre nu hen ad vejen, så begynder jeg at tænke på de der aldersfascister, som dukker op, som mener, at vi gamle ikke skal have nogen behandling. Det synes jeg er rigtig, rigtig skidt. Så. Ja, Lisa er en hernede. Og jeg hedder Margit Ravn, og jeg er på en geriatrisk afdeling i Kolding. Og jeg synes, at det er rigtig fint, at man snakker om alle de her aldre. Men jeg synes, at man savner, at man også tager deres mentale status. Vi ved, at der vil komme rigtig, rigtig mange også af os her, der vil ende som med demens. Og hvor længe skal vi forlænge deres liv, og hvem er det, der skal tage den beslutning? Dem kan vi ikke snakke med. Indtil nu har vi snakket rigtig meget om dem, vi kan snakke med. Og det synes jeg også er rigtig vigtigt. Jeg har også snakket med mine forældre om det. Og jeg synes heller ikke, alder i sig selv skal være en faktor som sådan. Jeg har en far, der er 85, og som er livredder for de gamle inde i byen.
Men alligevel betragter jeg faktisk et hjertestop som en velsignelse for rigtig, rigtig mange. Og på en geriatrisk afdeling, der vil jeg sige, der er faktisk ikke ret mange, jeg vil løbe stærkt for, men jeg skal. Heldigvis så har jeg alderen til, at jeg kan sige, at jeg kan ikke løbe særlig stærkt. Så på den måde kan alle også være en styrke. Anders? Ja, Rune? Ja, bare en lille replik til det der med at sige, at man kan vente længe nok. Jamen, jeg er da meget enig, man skal ikke bare blive ved at sidde og vente. Det er jo heller ikke det, jeg siger. Jeg tror egentlig, vi er ret enige. Du sidder med en ALS-patient foran dig, ikke? Så der er en ret god anledning for mig at se. Hvis jeg har en ALS-patient, dem har jeg ikke ret mange af. Jeg har faktisk ikke haft nogen i min 17 år i praksis. Men der kan risikere at komme en, men det er jo på det niveau. Men, og som Dorte siger, når der kommer en ældre patient med en, hvor vi siger, det her, jeg nævnte faktisk også et eksempel med hende med lungekræften, måske. Der er det jo, man skal tage samtalen. Der har vi en god anledning til at tage samtalen. Men som jeg nævnte at sige, jeg vil ikke ligesom, man skal bare lave alting i en rytme, og så skal vi sætte alle krydser om skema. Det bliver alt for, det bliver ikke ordentligt. Der, og det er derfor, men dit eksempel, det er jo en kanon samtale, det vil jo også være nede hos mig. Men anledningen, skal det så altid være dig, som praktiserer det, definerer? Kommer. Nej, altså jeg siger, men jeg siger, jeg har endnu ikke haft nogen, der har bestilt tid, for de vil gerne snakke om det her. Men er målet for dig egentlig, at ud af dine 1600, eller hvor mange patienter du har, at du har 100% af de samtaler med de patienter? At Nej. Du har snakket med samtlige patienter om Nej. Det? Nej, jeg har heldigvis nogen, der også er 7 år. Ja. Og der. Så jeg vil nok sige, så målet er overhovedet ikke. 100% er plus 60, eller plus 75, eller plus 80? Ja, det kunne godt være målet. At når man når, og hvordan nåede du så det mål? Jeg tror ikke, det er så svært. For hvis du ser, hvor tit man kommer til sin praktiserende læge, så tænker jeg, så er det jo, når man kommer til en grad af alvorlighed. Og så kunne det jo også være i og med, som der også blev sagt, jamen debatten skal tages om det her. At man egentlig også måske ansporer folk til at sige, at det er faktisk noget, man også selv siger, jamen den vil egentlig godt have en snak med. Der kan jo godt være nogen, der siger, jamen det har de taget stilling til, som jeg sagde, man tager sig ned med det. Så synes man, man har gjort noget, fordi man har gået ind og klikket på livstestamentet. Man har måske ikke gjort så forfærdeligt meget. Så det er jo noget af det, vi også kan have debatten. Er det noget andet, man skal gøre? Der har jeg ikke lige den endelige løsning, men hvis det skal være den praktiserende læge, så synes jeg, det skal være en fornuftig anledning til det. Jakob? Ja, det er måske noget lidt andet, men indtil videre i dag er der blevet talt en del om nogle af de formelle rammer, det juridiske, og der er blevet talt om livstestamentet, der også nu her til slut blevet talt om rammerne for samtalen, hvornår den skal tages osv. Der er noget andet, som måske har været lidt underbelyst. Nu kommer jeg ikke selv ind på det senere i dag, så jeg vil bare kort nævne det her, hvordan jeg også skønner, at vi har fået en behandlerkultur, hvor der ofte kan være en tendens til at sætte noget i gang, altså gøre noget. Vi hører det også fra det politiske niveau. Altså, der tales jo om behandlingsgaranti, udredningsgaranti. Det er jo den rettighed, man får som patient. Jeg har ganske ofte siddet sammen med læger på onkologiske afdelinger, hvor prøvesvarene tigger ind, og man sidder og forholder sig hertil som lægen. Og der vil bare sige, der har vi fået en praksis, hvor det altså er meget lettere at ordinere en kemokur mere, at gå ned til patienten og tale med det eventuelle udsigtsløse i at gøre det. Og i øvrigt så går det først også hurtigere, og det andet det går langsomt. Så jeg tror, vi heller ikke skal underkende, at det er også en kultur, det handler om her. Det er ikke kun jura, forordning og rammer i øvrigt. Men hvad er så løsningen på det? Jamen, altså skal vi væk fra en behandlingsorienteret og relateret kultur, eller hvad? Er det skidt med garantier? Er det skidt med rettigheder? Jeg sidder i hvert fald ikke her for at slå nogen oven i hovedet, og heller ikke lære. Så jeg tror, det handler jo om os alle sammen. Personligt har jeg lært meget af jordmøder, når jeg fulgte med dem, hvis jeg nu skulle tale inden for sundhedsvæsenet. De har et udtryk, der hedder kunsten at gøre ingenting godt. Altså, det er jo det er nogle gange bare sådan, at det udtryk, som læger førhen kunne benytte, behandlingsmulighederne er udtømt. Det kan man ikke benytte så ofte mere, for der ligger altså rigtig mange nye redskaber i den værktøjskasse. Det svarer til, at man siger til tømmeren, der har fået en ny boremaskine, du skal ikke bruge den i dag. Altså der er, når vi har de mange nye muligheder, som jeg tror, vi alle sammen skal prise os lykkelige for, at vi har fået. Jeg er enig med Christian, I ønsker mig heller ikke tilbage til 1700-1800-tallet, overhovedet ikke.
Men når vi har fået alle de nye muligheder, så bliver vi nødt til at tale om de situationer, hvor det ikke skal bruges. Og det er selvfølgelig patienten, vi først og fremmest skal tale med. Og det er rigtigt, som mange af jer siger, der er nogle situationer, hvor vi ikke kan tale med patienten. Og der er også meget stor forskel på, hvad man ytrer sig om brugen af den behandling, når man er sund og rask, og når man så senere hen er syg. Og det er derfor, at det her det er et dilemma. Christian, du er inde på det, og jeg mener, det skal understrege sig i dag. Vi er ikke kommet i dag for at løse et problem. Vi er kommet for at blive bedre til at håndtere et dilemma. Ja. Ja, Ole Hartling, Vejle Sygehus. Der er en vanskelighed her, som jeg kom til at tænke på før. At kommunikere og blive god til at kommunikere, det skal vi. Men det er sådan et modsigelsesfrit udsagn. Naturligvis skal vi det. Og når man så på dit billede før, Hanne, der var et eller andet ved den situation med den gamle dame, som havde det der skema foran sig, og så de to kvinder, som ligesom massede sig ind rent kropssprogsmæssigt, var de jo, der var et eller andet, hun skulle, hvor skal jeg skrive under, det er hendes næste spørgsmål. Når jeg spurgte studerende om, hvad det modsatte af paternalisme er, så er der nogen, der er kommet til at sige, det er vel maternalisme. Og det er sådan set ikke noget dårligt svar. Og der mener man, at maternalisme, det er den snu form for paternalisme, hvor man ligesom lister overbevisningen ind i patientens bevidsthed. Og jeg mener, at vi skal være opmærksom på en fare her. Hvis vi vurderer patientens livsværdi som lav, og det ved man fra undersøgelser, at omgivelserne hurtigere ser det pobre liv end patienten selv, sådan er det ofte dialysepatienter. Hvis vi har det værdigrundlag, så skal der en stor musikalitet til at sørge for, at det ikke bliver vores mening, som den gamle kommer til at skulle overtage. Så Ole, behold lige mikrofonen. Et polst dokument. Er ja. Det så en dårlig idé at indføre? Nej, sådan noget er aldrig dårligt, og det er heller ikke dårligt at kommunikere godt med patienten. Jeg påpeger bare en fare, der kan ligge i denne gode kommunikation med patienten på plejehjemmet om, nu skal vi vel... Du har jo også gjort det, Hans Henrik, og siger, at det ikke er den svære samtale, men der er vel en balance der mellem den induktive facon, som i virkeligheden inducerer i patienten, hvad patienten helst bør vælge ud fra lægens synspunkt. Ja, Hans Henrik, du har jo fingrene i postdokumentet. Den vil jeg nødt til at stå på mål for. Jeg vil lade Hanne stå på mål for den, fordi det er hendes projekt, og jeg støtter varmt op om det, men er ikke langt nok inde i substansen til, at jeg vil være den, der er den kraftige fortsætter for det. Okay. Han har været over i USA og set, hvordan det fungerer i praksis. Okay. Godt. Jeg kunne måske have lyst til bare at give en enkelt. Nu blev jeg spurgt meget tidligt i det her panelforløb, om jeg ikke så, at der var livskvalitet for en patient, som var lammet fra halsen ned. Jeg mindes jo altså stadigvæk at se den her patient sidde i fjernsynet, hvor han sidder i respirator og er lammet. Han er 26 år gammel, og så siger de til ham, hvad er din største frygt? Og hans svar var, at blive syg. Nå, vi har lige 5-7 minutter, inden vi skal spise frokost. Var der en kommentar her? Ja. Dig, ja. Hej, jeg hedder Hanne. Jeg er intensiv sygeplejerske i Kolding. Hej. Jeg hedder Hanne, og jeg er intensiv sygeplejerske her i Kolding. Jeg tænker lidt, at det at tale om et hjertestop, eller det at tale om et behandlingsniveau, kan være svært at vide for et almindeligt menneske, sådan, som ikke er kendt i sygehuskredse. Og tit sker der jo det, at man bliver indlagt med noget ganske ufarligt, eller noget, som ikke ser farligt ud, og så ender man på intensiv, og det ene organ sætter ud efter det andet. Og ingen har kunnet på forhånd se, at vi er havnet i den situation. Og det kan man sige, det synes jeg, fordi hvad er det for et grundlag, man som menneske skal beslutte, om man vil genopleves på? Kan man i virkeligheden fortælle, hvilke scenarier, hvilken risici, der er forbundet med en genoplevning? Altså det er meget omfattende, ja, det var egentlig bare lige sådan nogle tanker, jeg fik i den sammenhæng.
Ja. At de etiske dilemmaer, de opstår tit undervejs, fra den ene time, fra den ene dag til den anden, og derfor er det så svært bare på forhånd at tage en beslutning. Så det er faktisk umuligt, i hvert fald i nogle tilfælde, ja, fordi i ikke sådan tilfælde, at lave den her forberedelse. Ja, fordi patienten kan blive svagere undervejs, og hele tiden kan behandlingerne blive mere og mere omfattende. Ja, en kommentar hernede. Kan I lade mikrofonen lige vandre et par rækker frem her? Undervejs, når man flytter i plejebolig, så har man haft et betydeligt funktionstab, og man har 2,5 år i gennemsnit at leve. Så man kan sige, at på det tidspunkt, hvor man flytter i plejebolig, sker der i hvert fald noget med mennesket. Jeg synes, det er rigtig godt, det, at vi taler om, at det her, det er altså, vi skal have en folkelig debat. Det er ikke et spørgsmål om, at det er nogen læger, der skal tage nogen beslutninger. Vi skal diskutere det her med de pårørende. Personalet skal være medinddraget. Og vi læger skal selvfølgelig tage et ansvar på sig, på os. Men når vi tager det ansvar, så hører der også det, at vi er nødt til at kende en risici ved den behandling, som vi skal sætte i gang. Og når vi ikke må tale om alderen som et kriterium for faremoment i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad risikoen er ved at genopleve en 85-årig. Og der synes jeg, at vi skal også have noget faglig vidensdeling i denne her debat. Altså anæstesilægerne og de praktiserende læger skal jo til at tale sammen. Hvad er det egentlig, vi byder vores patienter? Ja. Anders Juhl fra... Er den mindre hissig nu? Måske. Skal du prøve at tage den der? Anders Juhl fra Intensiv i Kolding. Jeg er lidt uenig med dig, Jacob. Jeg synes, vi har et problem. Vi har ikke kun et dilemma. Jeg vil tro, at alle behandlere, der sidder i denne sal, ofte eller nogle gange oplever, at systemet som sådan overbehandler. Vi så også på det slide, da en af foredragsholderne holdt, at dialysepatienter... Hvis du rejser dig op og lige kommer herud, så træder du måske væk fra... ikke ville behandles for hjertestop, hvor lægerne mente, at en større del af lægerne mente, at de skulle behandles. Som repræsentant for lægegruppen, så er vi hamrende dårlige til at snakke med patienter om det her. Og der er mange sammenhænge, hvor vi kan gøre det. Vi kan gøre det ved indlæggelsesjournaler, vi kan gøre det i løbende på stuegang. Og jeg mener, at vi skal have en del af lægekulturen, både i almen praksis, på intensiv og på medicinske afdelinger, og snakke med mennesker, hvad de forestiller sig i den aktuelle situation. Og det er os, der skal gøre det. Og vi har en overbehandlingskultur. Det tror jeg, I alle sammen kan skrive under på. Og vi kan løse det første problem ved bare at spørge patienterne, i hvilken grad vi behandles for givne sygdomme. Så jeg mener i høj grad, vi må tage det på vores egne skuldre. Ja. Mads, en kort bemærkning? Ja, det ved du ikke endnu, om den er. Nej, det kan jeg love dig for, det er. Rigtig langt. Nej, jeg vil sige, det der er vigtigt for os som sundhedsprofessionelle, det er jo ikke at pådutte patienten en holdning, eller at fremstille et dilemma, som de skal tage stilling til. Jeg synes, det der er vigtigt, det er at holde sig for øje, at der er nogle patienter, som rent faktisk har et ønske om ikke at få behandling. Det skal vi dokumentere, og det har vi en forbandet pligt til at følge. Så det er en lidt anden tilgang i den her med, at nu skal vi lave et schema. Men hvordan skal man finde ud af, om de har det ønske? Ja, det skal vi ved at spørge dem. Der er ikke ret mange andre. Jamen, det er da det, der er hele problemet jo. Nej, fordi jeg vil godt illustrere det med en diskussion, jeg havde med en praktiserende læge i vores område for nylig, hvor han sagde, at han ærede sig forbandet over, at han fik en journal ind, der viste, at en 87-årig patient fra hans praksis var blevet genoplevet på plejehjem. Han sagde, at det er simpelthen for dårligt, de har gjort det. Hvorefter han reflekterer og siger, hvorfor er det, de gør det? Jo, jeg har en viden om patienten, hans ønsker og hans behov. Det har jeg ikke kommunikeret ud. Hvis lægeambulancen havde kunne se, hvad der stod i hans journal hos mig, da de kommer ind på plejehjemmet, så havde det her ikke sket. Så den faldt tilbage på ham selv, og han sagde, jeg har jo en pligt til at sikre, at når patienten har givet udtryk for noget, så skal det jo være tilgængeligt for dem, der måtte stå i situationen. Og for plejehjemsbeboerne er det helt eklatant, det skal stå der, fordi de folk, der omgiver plejehjemsbeboeren, har en pligt til at handle i modsætning til eget hjem. Men hjemmeplejen, social- og sundhedsassistenten osv., de skal i henhold til bekendtgørelsen faktisk handle, ellers skal de blive straffet. Det samme skal falkrederen. Lægen må afvige fra det og har en pligt. Og den praktiserende læge har en pligt til, når han ved det her, dokumentere det. Og det er der, jeg synes, det helt centrale er, når patienten har det ønske, så skal vi dokumentere det og følge det.
Ja. Nu er klokken faktisk frokost. Vi kunne blive ved i lang tid endnu. Er der nogen af jer oppe i panelet, der har et brændende ønske om en afsluttende bemærkning, eller kan I høre maverne, der knurrer? Skal vi ikke bare sige tak til panelet, og vi ses...